Velkommen til en ny episode af Brug din tablet. Vi kan kalde denne her episode en slags feel good, fordi den er let og sjov. Lad os prøve at starte vores iPad op, og her har jeg den, som den kan se ud, eller i hvert fald som min ser ud, men jeg er interesseret i at få nogle widgets. Så jeg swiper til højre, og så kommer den frem, og der er ikke nogen. Og det jeg så gør, det er, at jeg går ned i hjemmeskærm og dock, og der kan man se, at man har to muligheder. Den ene hedder flere, og den anden hedder større. Og hvis man vælger større, så bliver ikonerne fra appene større, men til gengæld så mister man sine widgets. Og lad os prøve at se, nu er de blevet større, og de fylder så flere skærme. Og problemet er, når man så går tilbage igen i den mindre version, for det jeg skal jo have de der widget med, så skal jeg også lige sætte behold oversigten på hjemmesiden. Den slog jeg også lige til. Og nu har jeg den, som jeg gerne vil have den. Men læg mærke til, at nu er alle mine apps spredt ud, og jeg skal organisere dem igen. Så lad være at gøre det, medmindre det er nødvendigt, og I gerne vil have appene større. Nu trykker jeg på rediger, og så sker der det, at jeg trykker på plusset, og her får jeg så op alle de widgets, som er til rådighed. Man kan scrolle ned igennem og se alle dem, der er til rådighed, og det vil være lidt forskelligt efter, hvad for nogle programmer eller app man har. Jeg tager den, der hedder Vær op, og jeg kigger på de tre systemer, der er mulige. Der er en stor firkant med meget information. Der er en, der giver lidt information, der til gengæld også er bred. Og så er der en lille firkantet en, som ikke fylder så meget og som giver temperaturen. Jeg vælger den, og den springer så over, og jeg trykker på plusset igen. Og nu vælger jeg så at tage kalenderen over. Og her kan man se, at der er igen mulighed for forskellige størrelser, men man skal altså også have dem til at blive organiseret pænt på hjemmeskærmen. Så jeg vælger den, og jeg trykker på OK oppe i øverste højre hjørne, og så er den ikke i redigeringsmode mere. Og nu kan man så se, hvordan min iPad vil starte op. Hvis man trykker på Weather, eller vejret, så kommer denne her frem, og der kan man så få et kort over, hvad der sker i det område, man nu er. Der er noget interessant omkring cookies, men det vil jeg lave i en anden episode. Jeg lukker lige de ned, som jeg har startet op. Den her vil jeg også lukke ned. Det gør jeg sådan der. Nu har jeg så de to widgets oppe, og hvis jeg trykker på kalender, så kan man se, at min kalender kommer frem. Og man kan se, at der er ikke flere aftaler i dag. Og derfor står der også på kalenderen ingen begivenheder i dag. Hvis jeg havde kigget på den tidligere, så havde der stået en besked om, at der var en testaktivitet. Jeg trykker på rediger og scroller ned i bunden, og så vælger jeg den, der hedder speciel. Og her får man så igen et antal muligheder for at tilføje. Og jeg vælger så DR's nyheder, og jeg siger OK. Når jeg er færdig, jeg kigger dem lige igennem for at se, hvad for nogle muligheder jeg har. Og så siger jeg OK, og så kommer den over på widgets siden. Der er en lille pil, og nu kan man se, nu har den allerede fået fat i, hvad der står på DR.dk's nyheder. Hvis man klikker i den lille pil, så får man de første fire. Lad os kalde dem de første fire vigtigste nyheder, men man kan selvfølgelig bare klikke på den, og så starter man DR-nyheder op. Så nu har jeg ligesom fået lidt styr på de her to. Jeg går over i rediger igen. Og jeg trykker på plusset, og jeg får så nogle muligheder op. Og jeg vælger den, der hedder Agenda, og jeg kigger lige, hvordan de forskellige vil se ud, før jeg beslutter, hvad for en jeg vil have. Men da pladsen er begrænset, så vælger jeg den mindste af dem. Jeg trykker på tilføj, og den er kommet på, og jeg trykker på plusset igen, og så går jeg ned, og jeg bruger meget de her tekst-app, så jeg tager den, der hedder Drafts,
og kigger, hvad mulighederne er, men der vælger jeg også den mindste af dem. Og sådan bliver jeg ved, indtil jeg har alle dem, jeg gerne vil have. Trykker på plusset igen. Og denne her udvælgelse er altså helt personlig, så den vil være vidt forskellig fra de forskellige ting, fra de forskellige personer. Jeg vælger så den, der hedder overvågningsliste af værdipapirer, for nu at se, om jeg skal købe eller sælge nogle af mine aktier. Jeg har nu ikke nogen, så det er forholdsvis let. Og den sidste, jeg vælger, det er så den, der hedder fotos. Og jeg har valgt alle dem her i den mindste version, og man kan se, at der lige er plads til dem. Nu trækker jeg hver af dem oven i hinanden. Sådan der. Nu fylder den kun en, men man kan se, at der er fire små prikker. Og det er fordi, at man kan... Det hedder en stak. Og jeg siger OK, og så kan man se stakken. Og hvis man swiper op og ned i stakken, så kan man simpelthen komme frem til den, man gerne vil. Så det er en pladsbesparende metode, som jeg trykkede på værdipapir, og den går så ind og finder dagens vigtigste værdipapirer. Så her kan man altså få fat i dem, men det, der ligesom er gældende for en app, det er, at den giver ligesom en idé om, nu trykkede jeg på billeder, den giver ligesom en idé om, hvad der er nede i selve appen på det pågældende tidspunkt. Og det betyder, at man kan godt kalde det for en form for smugkig. Så både vejret og kalenderen og så de ting, man nu sætter op. Og jeg viser lige alle sammen, jeg kan gå ind på, og her er der så en tekst, jeg har lavet til en tidligere episode. Og det er jo hurtigt og let at få fat i. Man kan selvfølgelig altid klikke på ikonerne for appene for at få fat i tingene, men når man først vender sig til det her, så gider man ikke at sidde og bladre i alle de ikoner, man har. Jeg trykker igen på rediger, og jeg prøver at se, hvad jeg kan gøre med dem. Jeg kunne godt tænke mig for den, der hedder DR Nyheder højere op, men ligegyldigt hvad jeg gør, så lykkes det ikke rigtigt. Til gengæld kan jeg flytte rundt på de tre widgets, som er øverst op. Men jeg kan ikke flytte Danmarks Radios nyheder, eller hvad man nu har valgt, højere op i hierarkiet. Men altså alle de andre kan jeg sådan set flytte rundt på passende vis. Jeg klikker på nyhederne, og så kommer man så direkte ind og ser nyhederne. Læg mærke til, at der står rediger i bunden af widgets ramme, og det er der, man kan trykke for at gå over i redigeringsmode. Det er så det, jeg gør nu. Og nu fjerner jeg den stak, jeg selv havde lavet. Og til gengæld går jeg så ned og vælger en anden stak, som er lidt sjov. Og mens jeg leder, kan jeg sige, at det er den, der hedder Smart Stak, som er øverst oppe. Og den smarte stak er igen en stak, fuldstændig som den, jeg selv har lavet. Men denne her laver iPad'en selv, og den man kan se igen her, man kan få den i forskellige størrelser. Og iPad'en laver den selv ud fra den brug, som du gør af iPad'en. Så det vil sige, at den er intelligent, og den er intelligent og prøver at finde ud af, hvad der er de vigtigste ting for dig. Og hvis jeg kigger igennem, så ser det meget fornuftigt ud, som værende nogle af de ting, som jeg bruger. Men den med musik, der kommer op, den kan jeg nu ikke helt forstå. Men jeg bruger ikke denne her smart stack selv, men jeg vil bare gerne vise den, at den findes, og så må I jo finde ud af, om I synes, den er smart. I hvert fald sparer den meget plads, og hvis man var tilfreds med det, sådan som det ser ud her, så har jeg altså en kalender, og jeg har min temperatur, mit barometer, og hvis I synes, det var interessant det her, så subscribe og tilmeld jer
mine YouTube-videoer, eller tilmelde jer på min hjemmeside, hvor man kan se linket til stedet her.